Hej det Filippa, og velkommen til min YouTube-kanal. Vi skal åbne 6, 14, 6 14 rewards på ATG'en. Med ATG-account, og jeg gik 4-16. Jeg gik 4-16 på min tredje account, og jeg har ikke spillet på min endnu. Så ja. Lad os se, vi kan få i flere pick, og så har vi vores food challenge rewards selvfølgelig. Og her tager vi bare ham her. Og så selvfølgelig nøglekamp, som vi fik lavet. Uden at skulle købe nogen. Så vi lavede nøglekamp gratis. På at tage ja. Vi får Martinelli rød. Eller ikke, hvorfor siger Martinelli? Det gjorde jeg også i min pakkeåbning. Det hedder nu. Gabriel hedder det. Han hedder ikke Martinelli, han hedder bare Gabriel. Så ja, han fik vi rød. Gabriel her. Så så det vil sige, at så ja, vi har 12 fax, så nu kan vi sælge vores anden GBL. Ja, nu skal jeg lige beholde, for så tager lige 1000 år, ikke? Kom nu. Så kan vi sælge vores, så kan vi sende den anden. Så det var faktisk den, ham jeg faktisk helst ville have på Team of the Week her. Så en lille Salah kunne også være fint. Så har vi 12 fakes nøglekampe med vores, eller nøglekampe pakker og full gems med vores. Og så har vi lidt lort, ikke? Nogle pakker, og så har vi også en hundekofark her. Okay. Var det for målsætning eller hvad? Det var det nok. Det er nu ikke kappe med 24 sjældne spillere, og du får også 8 spillervalg. Man får et spillervalg mellem 2 World Cup spillere, så ja. Du leverer af med, tror jeg. Så tager lige en 5-kofark her. Får ingenting i. Fuldstændig vanvittig pakkeåbning i den her VM pakkeåbning, hvor jeg fik en buffet, det havde jeg ikke lige set komme. Så det var helt vildt, så ja. Det er dejligt at kigge tilbage på. Vi får en inform. Ikke go out, vi får en inform. Ej, der har vi fik i rød. Der har vi fik i rød, men så har vi her, kan vi bare putte en SPC. Kan vi bare beholde det røde. Eller skal vi kviksælge ham for coins? Går ikke for noget, vil det være. Kviksælge med dig. Så vi kan godt gemme det til SPC'er, der kræver Team of the Week, men ja, det gider ikke lige nu. Så har vi endnu en lille guld, så har vi en lille guldspillerpakke, for I får noget. Og så i morgen, jeg sagde godt nok, at den her video ville komme ud lørdag, men ja, jeg kunne så godt optage den nu. Så min V11 vores fra main accounten, den video kommer ud i morgen lørdag. Vort her, hej vi er. Jeg ved ikke om det er lidt skurt. Hvad hedder det nu? Nøglekamp i vores. Er det det? Det er det nok. Så 100 pak. Det er det nok. Nøglekamp. Den er 50 kr. Der. Den ene 51 kr. For os selv. Jeg ved ikke for selv. Meget rigtig dejligt EA. At de laver de her World Cup her. Får vi en sjældent guldvakke. 82 plus. Får min one board. Spanien. Nu er det DG'er. Det er altid Simon, han har pakket 4 gange. Eller sådan noget. Pakker mig også 1000 gange i min pakkeåbning. Ja, det skal jeg gennem hele klubben. Jeg fik lige en besked fra min veninde. Jeg har ikke lige tid til at svare endnu. Dias, 84. Det skal fint nok. Og så er det det her. Kunne godt svare, mens jeg optager, men nu optager jeg den her video først her. Så har vi en pakke med 10 spillere fra Ghana, åbenbart. Jeg ved ikke om, er der Partey, kan vi få? CB? Ja, og så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave for tokens. Men jeg gør noget konceptuelt. Jeg tager ham fra Kassara, for han så god ud. Jeg kan også vælge at få
en token mere, så kan jeg lave 20 gange 2 hvis plus. Det ved jeg ikke, om jeg gider. Det ved jeg ikke, om jeg gider. Det gider jeg nok ikke. Senegal. Gaje. Det gider jeg ikke. Det kan være, at jeg kan samle nogle flere, så jeg kan få 3 igen. Og så kan jeg lave den 20 gange 2 hvis plus. Jeg kan tage ham for Katar nu, og så kan jeg samle, så kan jeg få tre tokens igen, og så kan jeg få den 20 gange 2 hvis plus. Det er ikke bare det, vi gør, det tænker jeg så, ja. Nå, vi har den her sjældent guldpakke, med også med World Cup, har der for board minimum. CB, okay, Romeo. Ja, klubben, og så får vi nogle World Cup spillere her. Jeg tager bare så. Får vi her Belgien. Vi har allerede Lloris, så vi tager ham fra Iran. Vi skal også klare det, dem i målsætninger. Det gør vi på ATG og på main accounten. Men vi gør det ikke på trækavlen, det bliver for stort arbejde. Der spiller vi bare Rivals og Full Champions og sådan noget. Dumfries. Fik vi masser af de der spiller her, vi skal bruge til det. Så har vi så pakket tilbage. En almindelig 100 kort, så den er 132 kort. Lad os se, hvad vi kan få i den her. 100 kort pakke. Almindelig guldkort. Er det okay at være ret til 87? Det kan man gå for noget, eller skal bruge en til SBC. 2-1 måske. Nej, okay. Han er også låst, så det er guld. 8 dubletter. Okay, han kan så sælges. Henderson. Kan det hele bare sælges, eller hvad? Nej, han kan ikke sælges. Så har vi den sidste 100 pakke, hvor vi også får nogle World Cup-spillere. Vi har ikke pakket nogen røde. Det kan vi gøre det nu. Røde måske. Almindelig guld. Board minimum. Matip. Ja. Matip 84. Ikke det bedste. Men ja. Vi kan ikke rigtig klage. Jeg fik Babbel tidligere, så ja. Og 6 dubletter igen. Det gider vi ikke. Få lidt World Cup-spillere. Tampa Davis for Wales. Ja, der er han for Qatar. Videre. Hurtigt videre. Chang for Tyskland. Ja, så er det fint nok. Sådan. Ej, vi skal vælge alle dem, det tager lang tid, det her. Nu kan de bare lade. For Argentina. Castanhales tager vi bare for Belgien. Vi har allerede fået nogle fra Belgien allerede. Så får vi en. Målmand for Iran, ham har vi allerede forvejen. Eller har vi ikke, men en anden målmand for Iran, så ham tager vi ikke. Vi tager ham her fra USA. Sidste World Cup spiller for nu. Trap. Jeg er ikke en tysk keeper, så ham tager vi bare. Og dubletter. Casillas. Vi tager bare dem op. Så ser vi simpelthen, om vi kan sælge for noget, ikke? Og jeg vil så lige sige, jeg tager mega meget afstand fra Qatar og alt det der sker dernede. Men igen, at man tager en spiller fra Qatar i FIFA, det spiller altså ingen rolle. Det gør det ikke. I må have jeres holdninger nede i kommentaren, men det siger sgu ingen rolle, vel? Synes jeg ikke, det gør. Og der er ham her. Så skal vi se, om vi kan finde ham. Der er ham her. Der er ham her. Er han? Nå, jeg har gjort ham til favorit. Ham her, Ali her. Han ser rigtig god ud. 4-4. 86 hurtighed og 83 skud. Ja, det er jo fint. Nu kan vi lige lave. Så det slutter vi af med, og så skal jeg spare Thomas op igen, så jeg kan lave den der 20 gange 2 fisk plus. Den koster 3 tokens, så det skal jeg spare op til. Og det skal jeg jo bruge de der røde til, ikke?
Det skal jeg både bruge de der røde kort til at grinde for swaps i målsætning og så ja. Så det er jo fint nok, så ja. Skal vi finde dem? Så det er meget godt, ikke? Ja. Skal vi lige have det her ind her. Og ham der. Så fik I den her video også at åbne, det var meget fedt. Kom så. Sådan der. Fik vi ham. Han kan bare lige ligge og chille på bænken. Så nu har vi ham. Ali. Al-Mose Ali. Jeg ved ikke, om du udtaler sådan. For Qatar. Walkout her. Det er jo fedt nok. Så det er fedt nok. Ja. Men ikke de bedste ved Vols Vivals, desværre. Eller ikke Vivals, VL. Okay, Playpix. Ikke noget, man kan bruge til noget. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave hiveparken. Og så kommer det selvfølgelig med i en anden video, så ja. Like og subscribe. Skulle lige videoen. Og ja, som sagt, jeg støtter ikke Qatar. Jeg er ked af det, skulle til Qatar VM. Det kan være, at jeg laver en anden video. Om det på et tidspunkt, det ved jeg ikke. Men I må have det godt til at ses i min næste video. Hej hej.